Han har ikke gjort noget. Det var bare mig, der sagde noget dumt noget. Og nu er alle i børnehaven også begyndt at tale om det. De siger alt muligt. Lille skat. Det er lidt svært at forstå, men måske er det sådan her, at dit hoved vil helst ikke huske, hvad der er sket, fordi det ikke er særlig rart at tænke på, men Clara, det er sket. Lucas, did you touch that girl? Hvad? You are not a sick person, are you? Dom, jeg skal have 2 koteletter. Hvilken koteletter? Jeg måske lige med de der svinekoteletter. Du kan ikke få noget her. Så går vi hjem, tak. Tak for i dag. Nu kommer jeg med. Helt over den anden side. Du er sådan en god dreng. Og jeg kan godt forstå, at du tænker sådan om din far. Og du skal ikke lægges til last for noget, han har gjort, vel? Det... Men han har jo ikke gjort det, I siger. Er klar? Hej. Har du det godt? Hvorfor løber du min far? Det gør jeg ikke. Kom her. Kom, Clara, nu går vi op. Kom lige snart. Theo, Stop. du slipper dig. Kom, lille skat. Giv lige slip. Tror du ikke ved så med dig? Hvor er du fucking svin, mand? Kom nu. Fucking svin, mand! De beskriver åbenbart i detaljer jeres kælder. Hvad for noget tapet, der er på væggene, farven på sofaen og så videre. Vi slet ikke har nogen kælder.